snakke om alt og ingenting. Jeg har virkelig haft lyst til at lave sådan en chit-chat. Gør dig klar med mig. Det regner, det er trist, det er sommer, og det er bedst i Danmark. Så jeg tænkte, i dag skal vi bare snakke om alt og ingenting. Og vi skal snakke omkring alle de ting, som jeg elsker ved YouTube, og de ting, jeg virkelig ikke er så glad for ved YouTube. Og så skal vi ikke noget makeup på det her ansigt her. Det er bare så godt. Og hvis jeg glemmer at fortælle jer, hvad jeg bruger, så husk lige på, at det her det er ikke en tutorial. Det er bare mig, der gør mig klar. Ja, først bruger jeg min Becca Backlight Priming Filter, og den er bare fantastisk. Virkelig, virkelig god. Wow, det var lige før, jeg sprøjtede den forkerte vej. Det lød også forkert, Camilla. Flot. Og ja, jeg har noget fake tan sætbruner på lige nu. Jeg kan sagtens blive brun, det er bare, jeg gider ikke at ligge ude i solen og få solskader. Når det alligevel regner, så er det sådan lidt... Jeg kan ikke blive brun, hvis jeg var ude. Selv hvis jeg gik ud og lagde mig, så er det bare min båd. En ting, som jeg vil være super træt af at høre på, ikke? Det er at høre på, at jeg bruger alt for meget makeup, at jeg er så unaturlig, at jeg er ditten og datten og bla bla bla. Det her, det er sådan, jeg ser ud uden makeup på, og jeg kan sagtens vise mig uden makeup på. Det er altså ikke noget, hvor det er sådan, jeg tænker, don't look at me. Overhovedet ikke faktisk. Jeg bliver mere og mere okay med bare at have ingenting på tit, når det er sådan, jeg går ned og handler i Føtex eller i Netto, eller hvor end jeg nu skal være henne, så går jeg tit ud uden makeup på, og det gør mig altså ikke så meget. Det er sgu det, det er. Hovedsageligt så har jeg lavet beauty det meste af min tid her på YouTube, og jeg har sådan lidt, hvordan kan det være, at der er nogen, der tænker, du bruger for meget makeup, når jeg laver beauty videoer. Og det sjove er jo, at man hele tiden bliver omtalt, som om man er så mega unaturlig. Og jeg har sådan lidt, jeg føler mig ikke unaturlig. Jeg har ikke engang følelsen af, at jeg som sådan har noget makeup på. Jeg føler virkelig bare, at det er en del af mig. Og jeg føler, at jeg får lov til at gøre mig selv kønnere. Jeg føler, at jeg får lov til at gøre mig selv skønnere. Ej, kan jeg skal ikke stoppe. Men jeg føler virkelig bare, at jeg får lov til at udtrykke mig selv. Og selvom makeup og så videre ikke skal hænge sammen med ens selvværd og sådan noget, så giver det mig bare meget mere selvtillid og meget mere sådan gå på mod. Jeg kan aldrig finde en skid i alt det her LOR-t, mand. Her var det jo. Naked Concealer fra Urban Decay The Bomb. Jeg synes jo ikke, det er fordi, jeg er cakeface overhovedet. Og selv hvis jeg bare, hvad der var med det? Så længe jeg kan lide det, og så længe det gør mig glad, altså. Jeg har sådan et, jeg judger ikke nogen for hverken at gå med mega meget makeup eller mega lidt makeup eller nærmest ingen makeup. Det irriterer mig. Så alle de der kommentarer der med, at jeg bruger alt for meget makeup, og det er så synd, og jeg ødelægger mit ansigt. Nej, I like it. I like it a lot. Husk at tale på alle andre, som du selv gerne vil tale til og behandles. Det glemmer man sgu på YouTube. Man glemmer, at man skal tale til andre, som man selv gerne vil tales til. Fordi folk, de har så travlt med at bashe hinanden og være så mega modbydelige, og jeg er så træt af det. Så træt af det. Så skal der bage! Og det er det Kat Von D's Lucky Setting Powder, som er min nye sådan, den er bare yum. Don't mind the face, listen to the voice. En anden ting, som også virkelig irriterer mig her på sidste, det er, at der er altså nogle YouTubers, hvor det er sådan, uden at nævne navnet selvfølgelig, men hvor det er sådan, jeg synes, at det her med fame, det stiger virkelig folk til hovedet. Jeg håber ikke, at jeg tager mig seriøst, når jeg sidder her. Men jeg synes virkelig, det stiger folk til hovedet, og folk de ændrer sig. Altså, jeg har mødt rigtig mange YouTubers, hvor jeg egentlig tænker, at i virkeligheden, søde, rare mennesker, når jeg så ser dem på kameraet, så tænker jeg bare... Det er meget underligt, at der er sikkert også nogen, der tænker sådan om mig, og fair enough, jeg kan fame også være irriterende i virkeligheden, virkelig. Jeg er bare fjollet og mega sådan barnlig. Man skal sgu være ærlig, og det synes jeg også er helt fint, men altså, man skal ikke bashe andre bare for at få views. Det synes jeg er åndssvæt, og jeg kan ikke lide den måde at få opmærksomhed på. Jeg synes, det er rigtig ærgerligt, jeg synes, det giver en rigtig dårlig tone på YouTube, og jeg synes, det er med til at gøre YouTube til sådan et reality-sted, som jeg overhovedet ikke synes, at YouTube det skal være. Jeg synes, YouTube skal være mere professionelt. Det skal være, hvor det er, så man kan sidde og snakke omkring selvfølgelig også drama og den slags. Men det skal der også være plads til. Der skal være plads til alt på YouTube. Men jeg synes bare, at hovedparten skal være noget mere, ikke seriøst, men bedre indhold, bedre kvalitetsindhold, hvor det er, så du faktisk får noget ud af at se videoen. Om du ser, at du er mega stor griner, eller du sidder og har lært noget, det er lige meget. Så længe det bare er ordentlig kvalitet, og det ikke handler om at gøre andre folk kede af det, eller få andre folk ned med nakken, jeg synes, det er så ærgerligt. Og så bruger jeg Anastasia's Beauty Express for Brows and Eyes palette. Og der er sådan, der er nogle fantastiske farver i til øjnene, eller til øjenbrynene. Jeg elsker den i midten. Den er lige der. I farven blot.
Jeg skal seriøst have et bedre system end det her. Jeg kan ikke finde noget som helst, altså. Ej, come on, en børste, altså. Got it. Så nej, jeg efterhånden bare ved at være skidetræt af hele den her drama-verden, som virkelig bare har overtaget YouTube. It's sad. Jeg synes egentlig bare, at det er det der med at skulle sidde og se på andre, der sidder og bagtaler på internettet. Jeg synes, det er så ærgerligt. Og jeg håber virkelig, at trenden den ændrer sig, sådan så det går tilbage til at være omkring mere sådan underholdning i form af at have det sjovt og lave nogle sjove jokes og så videre, i stedet for det her med at skulle sidde og nedgøre hinanden på internettet. Nok om det! En anden ting, som jeg også rigtig gerne vil snakke om, og som jeg faktisk tror, jeg kommer til at lave en hel video omkring. Jeg har været sådan halvt nede med stress, hvilket var super, super hårdt. Det foregik i løbet af cirka et halvt år, hvor det var sådan, jeg virkelig bare kunne mærke, at jeg kom ned i et sort hul, og jeg virkelig bare følte, at jeg mistede en del af mig selv og min egen glæde, og det der med at være glad for bare at være til og hygge sig med venner og veninder og familie osv. Jeg satte ikke rigtig pris på noget af det, fordi jeg havde slet ikke energien eller overskud til det, og hver eneste gang jeg ikke lavede YouTube eller arbejdet, så fik jeg mega dårlig sådan samvittighed. Og det er stadigvæk noget, som jeg sådan dealer en lille smule med, men det blev meget, meget bedre, og jeg kunne egentlig godt tænke mig, fordi jeg har ikke set nogen andre, som sådan lave video omkring det her med stress, og hvor forfærdeligt det egentlig er, og hvor hårdt det egentlig rammer. Jeg føler heldigvis, at jeg nåede at opfange de her stresssymptomer, inden at det blev helt så slemt, og inden at det fik lov til sådan at overtage. Men derfor synes jeg stadigvæk, at det kunne være mega fedt at så sætte noget mere fokus på det, og fortælle, at det her med at være stresset, det handler til at gøre, at du er doven, eller at du er et dårligt menneske, eller at du kan tåle mindre end alle mulige andre. Det handler faktisk om, at du er så perfektionistisk, det er det i hvert fald i mange tilfælde, at du vil så gerne give dit bedste over det hele, og det kan man altså ikke altid. Og så begynder man at lægge mere og mere pres på sig selv, og man begynder lige pludselig ikke rigtig at kunne sove, man begynder ikke rigtig at have nogen appetit, og man begynder bare at blive rigtig sur og tvær, og bare ikke være sig selv længere. Pludselig en dag, så vågner du op, og du har det bare forfærdeligt. Det var sådan, det skete for mig. Jeg har eddermame været i en hård kamp for ligesom at komme tilbage og finde mig selv igen. Imens det sådan stod på med det stress noget, hvor det var sådan, jeg virkelig føler, at jeg var langt nede. Der havde jeg faktisk bare nogle dage, hvor det var sådan, jeg kunne ikke engang komme ud af sengen. Jeg kunne ikke engang finde den energi, der skulle til for ligesom at tage noget tøj på, eller tage makeup på, eller bare gøre et eller andet. Selv bare det her med at skulle ud og lave mig en rugbrødsmad. Det var bare sådan, nej, jeg kunne ikke finde energien eller overskuddet. Jeg var bare sådan helt, det hele var bare så ligegyldigt. Nogle gange så er der faktisk ting omkring mig, som sådan stadig kan trigger lidt den der stressfaktor ind i mig. For eksempel hvis det er sådan, at jeg har en deadline på en video, eller hvis jeg skal til et eller andet specielt arrangement, eller event, eller et eller andet stil, så kan jeg faktisk endnu en gang få den der nærmest hjertebanken og føle, oh shit, er jeg god nok, og er det, jeg har gjort godt nok. Det er virkelig noget, man skal arbejde med i lang tid for ligesom at komme 100% over, og som sagt, jeg føler, at jeg er kommet på den anden side, men jeg kan stadig godt have de her små tilbagefald, hvor det er sådan, jeg får den samme følelse i kroppen, hvor det er sådan, jeg nærmest ikke orker noget som helst. Og det er stadigvæk noget, jeg arbejder rigtig, rigtig meget med. Men jeg vil også bare gerne have, at I ved, hvem jeg er. Jeg er også et menneske, der har fejl, og som har oplevet nogle forfærdelige ting i mit liv, og som, ja, nogle gange fejler og er ked af det. Men det betyder ikke, at jeg er dårlig eller et bedre menneske. Det betyder bare, at jeg er et menneske. Og det synes jeg er et eller andet sted smukt, at man også ligesom fortæller, at man har også fejl. Jeg har delt med mange fejl. For eksempel så har jeg en kæmpe bums lige der. Lige der. Den irriterer mig. Åh, jeg hader det der. Det ser så klamt ud, når ens concealer den sådan creaser under ens øjenlåg. Og nu skal vi have det her hvide stagsvæk, fordi jeg ser simpelthen så forfærdelig ud med det på. Gerne lige lidt menneske igen, så jeg faktisk kan tage mig seriøst, når jeg sidder og snakker om nogle meget seriøse ting. Så skal vi lige have lidt bronzer på. Jeg bruger Too Faced Sweetheart Bronzer. Bronzer, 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 bronzer. I like it. Siden man er blevet sådan voksen eller ung voksen, der er bare så mange ting, man skal tænke over. Der er så mange ting, hvor det er sådan, det lige pludselig livet, det bliver bare så meget hårdere, jo ældre du bliver. Det er virkelig uhyggeligt. Jeg var sådan dengang, jeg var lille. Altså, jeg blev ked af det, når der bare var en, der tog min Barbie-duk fra mig. Og nu, der er bare så mange andre ting, man skal tænke på. Sådan skat og betale sine regninger og huske at købe ind, handle ind, så man har toiletpapir. Det er meget vigtigt. Det er bare som om, der kommer så mange flere ting, og man bliver ved med at bygge ovenpå dem. Alle de der bekymringer og alle de ting, som man skal huske at gøre og nå. Man får aldrig fred. Jeg begynder mere og mere at kunne forstå, hvorfor min mor og far nogle gange var lidt sure, når de kom hjem fra arbejde. For shit. Der er altså meget. Hvem skriver til mig nu? Den her børste der til life. Bobbi Brown Angled Face. Mwah. Går vi lige ind med Anastasia Contour Kit i light. Right there.
Og vi bruger lige den der i min crease, for ligesom at varme den lidt op. Ej, det er jo ikke engang en varm farve, den er sådan en kold tone, så det er egentlig bare for lige at definere min crease. Og jeg skulle forestille mig beauty-youtuberen her. Flot, når man ikke engang kan kende forskel på varme og kolde farver. Det er sjovt her. I juni, der blev min søster student, hvilket var super, super fedt. Og jeg kunne ikke lade være med at tænke, fordi hun blev student fra det samme gymnasium, som jeg også blev student på, eller i, eller hos. Det var bare sådan, det var virkelig nostalgisk at komme tilbage på min gamle skole. Og det fik mig virkelig bare til at tænke på, hvor hurtigt tiden den egentlig går. Altså, og hvor meget man virkelig bare skal værdsætte hver evig eneste dag i ens liv. Jeg kan da ikke være med at tænke på, det er et år siden nu, at jeg flyttede til København. Wow! Tiden er gået så hurtigt, og jeg vil gerne indrømme, at på det her år her, der har jeg ændret mig så mega meget. Der er virkelig sket så meget hos mig. Det er selvfølgelig både godt og skidt, det kommer an på, med hvilke øjne du ser selvfølgelig. Men jeg føler, at jeg har ændret mig heldigvis til det bedre, ikke? Jeg har fået meget mere travlt, lad mig sige det sådan. Men jeg føler også, at jeg bærer mig selv anderledes, sådan dengang jeg boede i Aalborg for eksempel. Jeg er blevet meget mere sådan ligeglad. Og det lyder ikke særlig positivt, men jeg ser det virkelig som en positiv ting. Jeg bruger Anastasia's Glow Kit Sun Dipped. Og den der farve. Men jeg føler faktisk bare, at jeg har fundet mig selv meget mere, lige siden jeg er kommet herover. Jeg føler, at jeg er mere okay med egentlig at skille mig ud. Jeg føler, at jeg i så mange år har prøvet på ligesom at passe ind, især i Norge, da dengang jeg boede deroppe. Dengang jeg boede i Frederikshavn. Shit. Jeg brugte så lang tid på ligesom at prøve at være ligesom alle andre, og det blev jeg bare aldrig. Og var egentlig også derfor, at jeg egentlig lige så snart jeg kunne pakke mine ting sammen og flyttede langt væk derfra. Og jeg har da sådan, når jeg kommer sådan tilbage til Frederikshavn, jeg kommer sådan tilbage i det der samme tomme rum, hvor det er sådan, jeg ikke føler, at jeg hører hjemme. Så derfor så er jeg faktisk ikke særlig meget i Frederikshavn. Hver eneste gang jeg er i Frederikshavn, medmindre det selvfølgelig er hjemme hos min familie, så sidder det virkelig helt heroppe, fordi jeg bare bliver mindet om alle de her negative ting, jeg har oplevet. Med mobning og dødsfald med min mormor og morfar, og bare en masse sådan knap så heldige og glade episoder. Jeg har ikke noget tilbage i den by overhovedet. Altså jo, der er der nogle mennesker, jeg kender stadigvæk, men jeg har intet tilbage i den. Den er død for mig. Altså, og jeg vil sige, hver eneste gang jeg kommer tilbage til byen, så er det faktisk også min oplevelse af byen. Det er, at den bare så stille. Der er ikke noget liv, der er ikke noget, der sådan virkelig er spændende. Alt det, som der er i Frederikshavn, det kan jeg opleve i København hver evig eneste dag. Og det er jo det, der er så mega uhyggeligt. Så nej, jeg føler virkelig, at jeg har fundet mig selv, siden jeg flyttede herover til København. Og virkelig fundet ud af, at det er sgu okay at være den, jeg er. Alle er forskellige, og alle har forskellige præferencer og har forskellige holdninger osv. Og der skal være plads til alle. Og det er det, jeg godt kan lide ved København, det er, at jeg virkelig føler, at der er plads til at være sig selv. Nogle gange synes jeg selv, at København kan være en lille smule sådan lille, faktisk. Jeg kunne sagtens se mig selv flytte sådan til LA, eller New York, eller London, eller sådan en stil, fordi jeg elsker den der diversity. Jeg elsker det med, at man kan få lov til bare at være sig selv og være anderledes, hvis man har lyst til det. Og I spørger mig faktisk også tit, om jeg sådan kunne finde på at flytte sådan til USA eller England. Det kunne jeg faktisk rigtig, rigtig godt tænkte mig. Men jeg tror ikke, jeg kunne tænke mig at gøre det alene. Enten så skulle jeg tage afsted sammen med en rigtig god veninde, eller også så skulle det også være sammen med en kæreste, en jeg er sammen med. Og siden jeg ikke er sammen med nogen lige nu, så kommer jeg nok ikke til at ske lige foreløbig. Men altså lad mig sige det sådan, at jeg har haft en kæmpe udlængsel til ligesom at komme væk fra Danmark. Så det skulle ikke undre mig, at jeg på et tidspunkt bare pakker alle mine ting sammen og siger, Bada. Men indtil videre, så har jeg det meget godt, hvor jeg er lige nu. Og jeg har en masse fantastiske mennesker omkring mig. Det er en ting, jeg er så taknemmelig for. Jeg har mødt så mange fantastiske mennesker i København. Jeg har mødt nogen via mit arbejde, som virkelig betyder så mega meget for mig, som gør mig så glad. Jeg har mødt nogen, som jeg har fundet sammen med igen, som jeg var venner med, dengang jeg faktisk boede i Frederikshavn, men som jeg har fundet sammen med igen, fordi de også er flyttet herover. Og jeg har mødt nogle nye mennesker igennem YouTube, som bare er fantastiske, som virkelig varmer mit hjerte, og som giver mig så meget indhold i livet, og som bare gør mig glad. Selvfølgelig er der også nogle fuckboys, nogle virkelig, virkelig kæmpe idioter, som jeg har mødt herovre. Men jeg gider ikke snakke om dem. Jeg har så meget kærlighed at give, og jeg føler, at jeg har mødt så meget kærlighed, og jeg gider ikke bruge min tid på alt det negative. Why should I? Og jeg faktisk også sige, at de mennesker, jeg har mødt herovre, de har også været en af grundene til, at jeg har ændret mig rigtig, rigtig meget. Det er sjovt, hvordan man er anderledes i sin måde at tænke og være på i form af, hvor man sådan kommer fra. Og dem, der kommer herover fra, eller som har boet her i længere tid, de er bare meget mere åbne. Mascara bruger vi the good old last sensational mascara fra Maybelline. Maybe it's Maybelline. Ja. Men ellers
ellers bare sådan rent life updates-mæssigt, så går det faktisk ret godt. Jeg er glad, og jeg har det meget bedre, end hvad jeg havde for et halvt år siden. Jeg vil sige, at mit største problem, som sagt, det er stadigvæk det med stressen, og det der med ligesom at give mig selv plads til egentlig også bare at slappe af en gang imellem og bare nyde at være til, i stedet for altid at være sådan en skide arbejdstest. Det er nok mit største problem, og nok også en af de største grunde til, at jeg stadigvæk er single. Jeg er en idiot. Og rigtig mange, jeg kender, de er bare sådan helt, prøv nu at gå på Tinder, og du kan helt sikkert finde en på Tinder, og det kunne være mega sjovt, og bla bla bla. Jeg har bare sådan et... Det er virkelig ikke for at være judgmental, eller sådan dømme nogen, eller dømme jer, som er på Tinder overhovedet. Men det er bare, hver eneste gang, jeg tænker Tinder, så tænker jeg one night stand. Også fordi, hvis jeg begynder at skrive med en fyr, eller interesserer mig for en fyr, så interesserer jeg mig for en fyr, så jeg har lyst til at skrive med personer, jeg har lyst til at lære personen at kende. Jeg har ikke bare lyst til at have et one night stand, og så er det det. Det er en af mine problemer, ikke? Jeg er meget ekstrem. Hvis jeg gerne vil lære en person at kende, så vil jeg virkelig gerne lære den person at kende. Hvis jeg er interesseret i en person, så er jeg virkelig interesseret i en person. Jeg er sådan meget alt eller intet. Jeg har ikke den der midteting der, hvor jeg bare sådan en... Og vi tager det, som det kommer. Hvis jeg godt kan lide dig, så kan jeg virkelig godt lide dig. Hvis jeg ikke kan lide dig, you're out of my life. Max! Extended Peggy og Black Lash Mascara til mine bottom lashes. Hvad hedder det på dansk? Nederste vipper. Men ja, altså de dates, jeg har været på, hvilket har været virkelig, virkelig få. Men de dates, jeg har været på, ikke? Det har bare været noget sært snegle snak. Jeg er ikke til fyre, som giver mig ret i alting. Det kan jeg slet ikke. Jeg har brug for en, som faktisk kan give mig modstand, og som kan sige, hold nu kæft, Camilla. Eller kan sige, at jeg ikke har ret. Jeg ved ikke noget værre end de der fyre der, hvor det er, som man kan se fx inde på deres Facebook-profil, at de holder med venstre for eksempel. Og når jeg så siger, at jeg holder med radikal venstre, så er det bare sådan en... Det gør jeg også. Det der med, hvor det er sådan, de ligesom ændrer sig for din skyld. Jeg synes, det er så nederen. Jeg vil ikke have, at personen ændrer sig for mig. Jeg vil have, at personen ligesom står op for sig selv og bare er sig selv. Det er jo det, jeg forelsker mig i. Og som sagt, for mig, så er det bare et kæmpe turn off, når der er sådan, at fyren han bare er så meget into me, hvor det er sådan, jeg bare sådan en, ew, vil du godt lade være? Jeg kan faktisk godt lide nogle gange, selvfølgelig blive jaget. Jeg kan godt lide at mærke, at jeg sådan, altså, at personen er into me, men jeg kan også godt lide nogle gange, ligesom at skulle give noget af mig selv på en eller anden måde, at være sådan lidt mere, ey, hvad så? Det giver sådan mere ligeligt forhold i den flirt, eller hvad man skal sige, og det synes jeg synes, det er lidt cute, det er lidt fragt. Men nej, det er sgu alt sammen meget godt. Måske noget læbe, Løjsa? Nej. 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 2 sekunder, mennesker. MAC Blanketti Lipstick. Lipstick? Læbestift. Det er the bomb. Cremet, lækker, flot farve. Farve. Jeg elsker den. Sådan, det er faktisk det færdige resultat, tror jeg. Jeg gider ikke på så meget andet i ansigtet, fordi det er det rimelig basic, simple and pretty. Ikke for meget highlight, men that's all of it. Det er faktisk min sådan hverdags makeup. Men nej, som sagt, det var alt for den her video her, hvor det er sådan, det bare var sådan snik snak, chit chat, get ready with me. Gør dig klar med mig, hedder på dansk. Jeg håber, I synes, det har været spændende, og jeg lærer lidt mere omkring mig, og hvem jeg er og så videre. Husk gerne at like videoen, hvis I godt kunne lide den, og husk også at subscribe til kanalen, hvis I ikke hvis I ikke allerede har. Hvis I har nogle videoidéer, så skriv dem ned i kommentarfeltet. Det gør mig så mega glad, og det var det. Tak fordi I så med. Mwah.